Nu skal vi til noget, som vi kokke synes er rigtig, rigtig sjovt at lege med i køkkenet, og det er frisk fisk. Prøv at se her, der har vi fået noget rigtig fint torsk. Se, det er en torskefisk på den her lille fimrår, den har jeg sådan, ligesom mærker sig frem langs bunden. Dig. Og vi har lidt flot rødspætte her. Prøv at se, fine aftegninger. Flotte, skarpe farver. Og så har vi lidt laks. Nok som de fleste også kender den, nede fra køledisken af. Sådan to laksebøffer. Og det første, man gør, når man skal tjekke, om fisken den er frisk, hvilket jo er vigtigt naturligvis, det er, at man bruger sin lugtesans. Så det er at tage en god dufter til det hele. Det skal lugte af hav, det skal dufte af saltvand. Det skal dufte, man kan godt dufte en lille smule af fisk, men det skal mest dufte af hav og saltvand og tang, og, når man er ved stranden. Og det samme skal laksen altså her også. Det er rigtig godt. Så kan man tjekke noget andet her på de store fisk, eller på de hele fisk. Man kan tjekke øjnenes farve. De skal være helt blanke. Der må ikke være sådan noget mat. Nogle gange kan det være sådan helt ugennemsigtigt, sådan lidt mælket. Det må det ikke være. Det skal være helt blanke, man skal kunne se sølvfarven ind i øjet, det sorte. Rigtig pænt. Og noget andet, man kan tjekke på sådan hele fisk, det er deres gæller. Det er jo dem her, de trækker vejret med under vandet, hvor de sådan tager ilten ud af vandet. Og gællerne skal være røde. De kan godt blive sådan lidt brune i det, når de bliver gamle, men de skal være dejligt røde. Og så skal de ikke klistre for meget sammen. Man skal kunne, ligesom kunne skille de her små, fine fimrehår ad, som den trækker vejret med. Det ser rigtig godt ud på den her. Og til sidst kan man jo sådan mærke lidt på det. Jeg ved godt, det er lidt en slimet fætter. Men tag og rør lidt med maden. Og mærk på, om den føles frisk. Føles den sådan fast. Som om den er lidt stiv i det. Det er altså et godt tegn på, at fisken er dejlig frisk. Samme kan man altså gøre med rødspætten her. Og se på, om farverne er flotte og klare. Det er det her. Mærk på, om den er god fast at røre ved. Så er det højst sandsynligt en rigtig frisk fisk. Så skynd dig ud og køb en helt fisk. Tjek den, om den er frisk. Og så kom i gang med at lave noget mad af den.